eller fem. Kom op på fem? Ja. To inde ved denne. Ja. Og så ligger der tre. Det er faktisk, der ligger tre der. Den der vipper hovedet op, den kan jeg ikke se. Nej. Det ligger bare lejende med sig selv. Hvor er der henne i dag? Skal du så lige her? Jeg skal lige ud til. Nå, den ligger her. Jeg skal have den nye lens. Den nye lens? Nej, det er ikke meget. Se, det er jo ikke. Alt for meget. Alt det der zoomeri der, der bliver noget.